det gør jeg nok. Ligesom til Hasler. Nej, men det er jo ikke. Han er så glad om det. Det siger du, der står. Okay. Det var ikke det der. Før han skal sige, der kom der sådan en. Jeg troede, det var ham. Oh!
Nationalen Kunst und Planung, Patrick Andresa.